Hej, jeg hedder Signe. Jeg søger jobbet som studenterunderviser til SDU's takeover-team. Og det, der lige umiddelbart sådan fangede mig ved det her job, det var selve formidlingsaspektet. Og det, at jeg har mulighed for at undervise, men også selve friheden i, at jeg faktisk kan tilrettelægge mit eget undervisningsmodul. Hvilket jo bærer præg af, at man skal have en høj grad af selvstændighed og strukturering. Hvilket jeg synes godt kan være en udfordring, og så skulle være sådan på, og sådan, men en udfordring, som jeg vil være klar på at tage op. Jeg tror, det er et job, som jeg vil trives i, og jeg vil være glad for, fordi jeg har mulighed for at udnytte, men også lidt at videreudvikle på mine kompetencer, sådan rent kommunikationsmæssigt. Nogle kompetencer, jeg lidt har fået gennem mit job i hjemmeplejen, som ikke sådan lige umiddelbart just er mega studierelevant, men som jeg synes er mega vigtigt, fordi man bliver menneskeklog, og vi arbejder med mange forskellige mennesker, og mennesker, som oftest er kognitivt udfordret, hvor det kræver en ekstra indsats for modparten, i forhold til at få sin pointe igennem. Og for lidt at konkretisere det, så kan man jo så bruge det i forbindelse med, når jeg skal undervise de her gymnasieelever, i den forstand, at jeg lidt skal tage udgangspunkt i deres forudsætninger, og ikke min egen forudsætning, hvilket vil sige, at jeg skal møde eleverne lidt der, hvor de er, og ikke der, hvor jeg er. Så jeg skal huske på at have i mente, at det ikke er universitetsstuderende, jeg snakker til, men det er gymnasieelever. Så det handler lidt om at bevare deres fokus, og huske, at de ikke har den her juridiske baggrund, eller nogen anden form for viden inden for jura nødvendigvis i hvert fald. Hvilket indebærer, at jeg nok vil prøve, i hvert fald i høj grad, at lave en lidt interaktiv undervisningsform, hvor jeg holder oplæg af kortere sekvenser, og hvor vi så bryder ud i nogle brainstorms og nogle cases og lidt andet forskelligt i løbet af det her undervisningsmodul, for så vidt muligt, at de forbliver engageret, men også at de kommer til at kede sig, og de lidt bevarer opmærksomheden. Og for lidt at udpensle, hvordan det så rent faktisk skulle foregå i praksis, så vil jeg henvise til min ansøgning, hvor jeg lidt skriver om i hvert fald de foreløbige idéer, jeg har til, hvordan det skulle foregå. Og så ja, det var faktisk bare det. Tak fordi I så med.